Indtil nu har det jo været sådan, at vi de facto egentlig har givet Israel vetoret på det her spørgsmål, fordi vi har sagt, at en dansk anerkendelse af Palæstina kommer, når der er en forhandlet tostatsløsning. Og den har jo lange udsigter, når man ser på, hvad der sker, ikke bare i Gaza, men også med bosættelserne på Vestbredden, Netanyahus regerings erklærede modstand mod en tostatsløsning. Og derfor ønsker vi at flytte vores position, sådan så det ikke er i hænderne på Israel, men i virkeligheden i hænderne på det palæstinensiske folk selv, og træffe de beslutninger og gøre de ting, der skal til for, at Danmark anerkender Palæstina. Noget vi håber, vi kan komme til at gøre.